Velkommen til mit ydmyge hjem. Er jeg sådan en standard YouTuber lige nu? Er det jo house-tour? Den her vej ind, der har vi køkkenet. Det her, det er køkkenet, og der er sindssygt godt lys lige nu. Det er meget mørkt, altså træfarvet-agtigt, men det fungerer. Og det er det vigtigste. Det kommer til at blive lavet om en skønne dag om lang tid. Det er også rigtig, rigtig dyrt. Badeværelse og køkken er det dyreste. Men det bliver lavet om på et eller andet tidspunkt. Hallihallojsovs, og velkommen til den her video. Hvis I har fulgt lidt med på kanalen og i mit liv generelt, så er det et år siden, at jeg flyttede ind i den her lejlighed, som jeg bor i lige nu. Det har været et fantastisk år, hvor jeg virkelig kunne få lov til at udfolde mig og få lov til at være mig selv, nu hvor jeg har boet alene, og det har været så fantastisk. Dengang jeg fik min lejlighed, der dokumenterede jeg selvfølgelig hele processen, og jeg har en masse flyttevlogs liggende på min kanal, hvis der er nogen, der er interesseret. Hvis I har set dem, så er I også godt klar over, hvordan min lejlighed ser ud. Og nogen af jer ved måske, at jeg ikke helt er tilfreds med mit køkken. Det er ikke fordi mit køkken er slidt, og det er forfærdeligt, og det falder sammen langt fra, men mit køkken er bare ikke pænt. Jeg har derfor valgt at gå i gang med et nyt projekt, og det er, at jeg skal renovere mit køkken, og jeg er så spændt og så frisk på at komme i gang. Hvis man har set mit køkken, så tror jeg godt, I kan være enige om, at det ikke er særlig pænt. Det er i hvert fald langt fra min stil, og det har tjent sin tid, og derfor skal der altså ske noget nyt. Dog kommer jeg ikke til at rive hele mit køkken ned og bygge nyt op. Langt fra, det er alt for dyrt. Det vil koste mig omkring 40.000-50.000 kroner, og det har jeg ikke lige. Så derfor kommer jeg bare til at lave nogle små ændringer. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig, at der kommer et nyt gulvdøgn, der kommer en ny bordplade, der kommer en ny håndvask, og der kommer en ny komfur og forhåbentlig en opvaskemaskine. Men et af de lidt større projekter, det er også, at jeg skal have nye låger på alle mine køkkenskabe. Og mens jeg sidder og laver den her video lige nu, der sidder jeg faktisk og venter på, at jeg får leveret mine nye køkkenlåger, da jeg allerede er begyndt at lave det her projekt. Og det bliver sindssygt spændende. Det lyder måske som et kæmpe projekt for rigtig mange af jer, men jeg har heldigvis rigtig mange dejlige venner og familie, der har hænderne skruet ordentligt på og kan hjælpe mig med det her projekt. Jeg er selvfølgelig også sindssygt frisk på selv at komme i gang med det her projekt. Og jeg vil også selv sige, at jeg har okay styr på mange af tingene nu, og jeg glæder mig egentlig bare rigtig meget. Men jeg synes altså lige hurtigt, I kan få lov til at komme ind og se mit køkken, som det ser ud lige nu. Og så håber jeg også, I forstår, hvorfor at jeg ikke bryder mig om det her køkken. Velkommen til mit køkken, folkens. Sådan her ser mit køkken ud lige nu, og jeg er langt fra tilfreds. Det, jeg havde mest ved det her køkken, det er gulvet og min bordplade og den her sådan lidt brunlige farve, som bare ikke er pæn. Udover det, så synes jeg bare ikke rigtig, at mit køkken er særlig funktionelt. Jeg har altid meget opvask i mit køkken, fordi jeg altid har gæster eller holder fester. Og så generelt ser det bare ikke sådan super pænt ud. Planen er, at vi selvfølgelig beholder min vaskemaskine, men der skal en opvaskemaskine ind her, så vi fjerner det her skab, og så kommer bordpladen til at køre hele vejen hen, sådan så jeg får et rigtig, rigtig pænt køkken. Det vil altså sige, at det her hjørne kommer altså til at forsvinde. Det er så rodet lige nu, og det er uoverskueligt, og der er ingenting, der passer sammen, og det er bare ikke pænt. Planen er også at få nyt komfur, da det egentlig bare er sindssygt outdated, og man kan ikke engang se tallene mere på de her dimsedutter. Og man ved også bare, at det er gammelt, når der er en stikkontakt i et komfur. Det var altså mit køkken, som det ser ud lige nu, og det er overhovedet ikke min stil, og jeg er så klar på at gøre det meget mere moderne. Som jeg nævnte før, så venter jeg egentlig på, at mine nye køkkenlåger de kommer. Udover det, så kommer min søde ven Mads, som skal kigge på mit køkken for at se, om det egentlig kan lade sig gøre, at jeg kan få en opvaskemaskine. Det er nemlig kun et måske, da der selvfølgelig skal være nok strøm og bla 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 til, at de ting kan fungere. Don't ask me, jeg har ikke styr på det. Men jeg har faktisk været ude og investere i noget mere, som er det nye gulv. Mit nye gulv ligger faktisk her, og det er et nyt klikgulv, så det vil sige, at det brune gulv inde i mit køkken, det forsvinder og bliver erstattet med det her. Og det er så pænt, og det er lige præcis den farve, jeg virkelig er interesseret i. Jeg ved godt, at det her gulv ikke matcher resten af gulvet i resten af min lejlighed, men hvis det her gulv bliver slebet ned en dag, så kommer det til at få den her farve. Så det bliver rigtig, rigtig spændende, og nu vil jeg egentlig bare vente på min køkkenlåger. Min køkkenlåger er endelig kommet. Der er ret meget ekko herude, og jeg har allerede hentet den første pakke. Den ser sådan her ud, og jeg har ingen idé om, hvilken køkkenlåger det er. Ikke lige helt så godt pakket måske. Altså, jeg har købt den her online, så jeg ikke set den i virkeligheden. Men de ser da pæne ud. Det her er det sidste låg, der mangler.
Og jeg kan på ingen måde bære den her op alene, så Mads han kommer meget snart og hjælper til. Jeg har fået lagt mine nye køkkenlåger på mit spisebord, og de er egentlig bare helt simple hvide. Og det var egentlig sådan, jeg egentlig bare gerne vil have det, fordi at de køkkenlåger, jeg har nu, er lidt sådan beige-agtigt. Men vi venter på Mads, han kommer, men jeg synes lige, I skulle se, hvordan det ser ud. Som I kan se lige nu, så er køkkenet lidt i kaos. Vi har fået fjernet et hjørneskab og er i gang med at rydde ud i køkkenet, fordi det her gulv skal fjernes. Lige nu der kan I faktisk se det originale gulv, som var under hjørneskabet, som også ligger under alt det her klikgulv. Men det her klikgulv, det skal simpelthen fjernes. Det er alt for mørkt og alt for grimt, og jeg går faktisk efter den her meget lyse træfarve, som lidt matcher den gulv, jeg allerede har under klikgulvet. Men det skal fjernes, og det var faktisk rigtig, rigtig nemt. Klikgulv sidder normalt ikke fast til gulvet under, og derfor tog det faktisk kun 20 minutter at fjerne hele det her klikgulv. Under klikgulvet, der ligger der sådan noget kork, som er sådan isolering, og det ligner lidt sådan nogle bordskunder, man eventuelt kan få til 10 kroner i IKEA, men det skal væk, og det er jo egentlig bare noget isolering til imellem gulvet og klikgulvet. Men som I kan se, så er gulvet altså også ret slidt. Man kan sagtens slippe det her gulv ned, men det er overhovedet ikke min plan. Og da det var, jeg tog alt det her klikgulv af, der kunne jeg virkelig også godt se, at det var virkelig, virkelig skadet, og nok årsagen til, at dem, der har boet her før, har lagt et nyt klikgulv over. Men der skal egentlig bare gøres rent nu, fordi at der var virkelig, virkelig beskidt, da der ikke var nogen fejllister omkring i køkkenet, som gjorde, at der kom rigtig meget snavs ned. Og her der kan jeg også få lidt et indblik i, hvor ødelagt mit gulv egentlig er. Det buler næsten. Men vi har fået fjernet alt nu, og vi har fået fjernet vaskemaskinen og mit komfur, og det står faktisk ude i gangen lige nu, sådan så at vi kan gøre klar til det nye gulv. Der er allerede godt gang i køkkenet, og der er allerede kommet isolering på, sådan så at vi kan lægge det nye gulv, og det her det er altså noget rigtig, rigtig godt isolering i forhold til det kork, vi havde før. Der er ikke særlig mange clips af mig, der laver det her køkken, eftersom det var min far og jeg, der brugte hele torsdagen på det, og så derfor havde jeg ikke mulighed for at filme, men det er allerede blevet så flot, som I nok også godt kan se. Det er altså fuld fart fremad med det her køkkenprojekt, og som I kan se, så ligger det her gulv altså så fucking pænt. Men det er ikke det, vi skal snakke om lige nu, for vi skal nemlig til at have fjernet de her bordplader. Og den første bordplade var forholdsvis nem at fjerne, da der kun var nogle skruer, der gjorde det stadig fast. Men den større plade var en lille bitte smule svær, eftersom det er en bordplade på 2-3 meter. Men vi fik den altså af efter lidt god vilje, og det var okay nemt også at få smidt den ud. Og så, ja, nu har jeg ikke nogen bordplader ud over med håndmassen, og det er ret mærkeligt. Klokken er nu omkring 8:30, og i dag det er dagen, hvor det er, at vi skal renovere hele mit køkken. Og jeg er fucking træt, fordi jeg har været op siden 7:30, men jeg er møgfrisk på alligevel at gå i gang med det her og blive færdig med køkkenet. Men I kan lige få lov til at se, hvordan det ser ud, inden jeg går i gang. Jeg tror, jeg har vist det et par gange, men sådan ser mit køkken altså ud lige nu, og der har ikke nogen bordplader her. Vi mangler at fjerne den her bordplade, men den kan vi ikke rigtig fjerne, fordi der er en håndvask. Herovre har vi ikke rigtig nogen bordplade heller, eller ikke rigtig nogen skuffer eller noget som helst. Jeg har købt nyt komfur forresten, og det kommer i dag. Og her skal der stå en ny opvaskemaskine, og den står allerede nede i min gang lige nu, fordi den skal løftes op. Og det bliver så spændende også at få en ny opvaskemaskine. Der skal derfor ske vold fucking mange ting. Vi skal i Bauhaus, vi skal ud og købe en ny håndvask, vi skal ud og købe lister og bordplader, og jeg skal komme efter dig. Og så skal vi i en anden butik også, hvor vi skal købe en masse ting til VVS-afdelingen, fordi at der skal kobles en opvaskemaskine til, og derfor skal der en masse sådan nye ting ind under min håndvask med afløb og indløb og sådan nogle ting. Altså nogle kloge voksen ting, som jeg ikke er interesseret i, hvad vi skal gøre. Men lad os egentlig bare komme i gang. Massen kommer lige om lidt, og så skal vi bare afsted. Og det var så her, alting gik fuldstændig galt. Da vi kom ud til Bauhaus kl. 9 om morgenen, der finder vi ud af, at de to bordplader, jeg har fået leveret, var ødelagt. Vi blev dog nødt til at købe den ene bordplade, fordi de ikke havde andre, og jeg havde ligesom lidt brug for nogle bordplader. Vi skulle derefter ud til Bauhaus i Ishøj for at købe en ny bordplade, som gjorde, at vi brugte rigtig, rigtig meget tid på basically ingenting. Efterfølgende så finder vi ud af, at der er vandskade i mit køkken, jeg får leveret en ødelagt ovn, og vi sidder stok i en butik i 2 timer på grund af, at de også havde problemer, der gjorde, at vi kunne få leveret nogle dele til min nye opvaskemaskine. Så der var rigtig, rigtig, rigtig mange ting, der bare gik galt den dag, så jeg havde ikke mulighed for at filme og noget som helst, fordi at jeg havde fuld fokus på det her køkken, fordi at det bare skulle laves. Så jeg beklager, at der desværre ikke er nogen video, men jeg har ikke lyst til at snakke mere om den lørdag. Det var en kæmpe katastrofe, og lad os bare hoppe videre med videoen. God morgen alle sammen. I dag der er det onsdag den 2. december, og jeg har rigtig travlt. Jeg skal male så meget af mit køkken som muligt i dag, så jeg har gjort klar hele køkkenet til, at jeg kan starte med at male, men jeg prøver at male små bidder af mit køkken, fordi det er så stort, og det kommer til at tage lang tid, så
Vi starter et sted i dag, og så kører vi bare derudad. Planen er, at vi starter inde bag komfuret, fordi komfuret skal ind i dag. Så derfor tænker jeg, at så må vi hellere skynde os at få malet herinde, sådan så at jeg så kan male resten. Så jeg håber lidt, at jeg kan få malet hele det her. Og så håber jeg også, at jeg kan få malet herinde bagved, fordi at min opvaskemaskine skal også herinde i dag. Så derfor prøver jeg sådan at få malet så meget som muligt, som der vil være besværligt at male senere hen. Jeg er derfor godt klar, og så tror jeg egentlig bare, at jeg skal i gang. Jeg har så meget, jeg skal nå. Jeg har nu fået malet en del af køkkenet, og det er pisse fedt. Man har virkelig kunnet se farveforskellen, og jeg kan også lige prøve at vise jer, hvis I kan se det på kamera, farveforskellen her inde i køkkenet, inde i hjørnet. Fordi at der er faktisk ret stor forskel, selvom man ikke lige går og tror det. Fordi at jeg har altid tænkt, at sådan, mit køkken har været hvidt, og det er bare overhovedet ikke hvidt. Det er sådan en klam, grå farve. Men jeg er faktisk kommet fucking langt, og det er så fedt. Man kan godt ane, der er en lille bitte smule farveforskel. Og jeg kan prøve at skrue lidt ned for lyset. Ja, der kan man måske se det lidt mere. Det er ret tydeligt. Men en anden helt fantastisk ting, det er, at min storebror lige kom forbi ud af det blå for at montere en ny håndvask. Og selve min vandhane. Det var det, jeg prøvede at finde ud af. Og vandhane. Fordi det skulle han nemlig gøre, og det er noget, der er rigtig svært. Men han var pissegod til det, og jeg kan lige vise jer det. Her er min nye håndvask og min hånd. Hvorfor kan jeg ikke huske det igen? Min vandhane. Ej, hvad sker der for mig? Og det ser pisse godt ud, og der var lige noget toast, der lige blev færdig. Og det er så fedt. Og så har vi gjort klar til under her, så der kan komme opvaskemaskinen på, og vaskemaskinen her indenunder. Og det er så fedt, så vi kan komme i gang. Herover står min vaskemaskine nemlig, som vi skal have til i dag. Og her står min komfur, som der skal til i dag. Og det var jo gået i stykker, hvis jeg ikke har fortalt det. Det er simpelthen gået i stykker hernede, hvor det har fået sådan en bule her. Så jeg ville tro, det skulle sendes tilbage igen, men de sender bare en ny del. Og det er fucking fedt, fordi den skal ind og være derinde, og det glæder mig så meget til. Det er så nice. Så i går, der gik det i hvert fald rigtig, rigtig meget mok, og det tog også rigtig, rigtig lang tid, men vi er kommet så langt med køkkenet. Vi har fået komfuret på plads, og vi har fået sat min vaskemaskine på plads, og jeg er så lykkelig. Og nu skal jeg faktisk til at male lidt. Jeg mangler lige at male det sidste i første omgang, og skal det altså have en gang mere. Og så skal jeg male vinduer, og jeg skal male resten af de her træplader også, som jeg har begyndt på. Så det bliver super spændende, men I kan lige få lov til at se, hvad der er sket so far. Altså, jeg har simpelthen et gulv nu. Jeg har et gulv. Førhen var der komfur, og der var vaskemaskine. Og nu står den her så fin. Og nu skal I bare se. Oh, er det ikke fucking dejligt? Jeg tror ikke, man forstår, hvor fantastisk det føles at have en opvaskemaskine, hvis det er, at man har vasket op før. Det er så nice, det her. Jeg har vasket op i et helt år, hvor hele det her hjørne var fyldt med opvask hele tiden. Og nu er det væk, og jeg har plads. Og jeg har plads, og her kan jeg spise, og jeg vil ikke få, det er så godt. Det er så fedt. Jeg mangler lige at male lidt deroppe og oppe i loftet. Og så mangler jeg at male hele det her hjørne også, fordi vi brugte hele dagen på at lave vask og opvaskemaskiner og sådan ting. Og der bliver lavet rigtig mange ting hernede under, og det tager tid. Men jeg mangler også lige at få malet de her plader, som dog ser hvide ud nu. Jeg skruer lige ned for lyset. Men I kan godt se, at de er ikke helt hvide, så de skal altså males. Og førhen var de altså den her træfarve, og den skal bare blive helt hvid. Og de skal have to lag maling nu, som bare er normal maling på, efter den har fået primer, så det er så fedt. Det bliver virkelig, vildt godt. Det er tirsdag den 8. og klokken er omkring 21 om aftenen, og jeg står endnu en gang i mit køkken, og jeg skal endnu en gang male. Jeg har malet andet lag på mine køkkenelementer, og nu mangler jeg det sidste lag. Forhåbentlig, det kan være, den skal have en gang mere nogle steder. Og så skal jeg male paneler, og så skal jeg også male vinduer. Jeg maler ikke vinduer i dag, men jeg skal male alt det andet. Men det er sat med lang tid, det her, og jeg gider snart ikke male mere, men det er nogle af de sidste ting, jeg skal lave for ligesom at blive færdig med det her køkken, og udover det, så skal jeg have nogle paneler på hele mit køkken, og nogle fejlister, og nogle lister ved min bordplade. Men det skal min bror lave, fordi det har han styr på, og det kommer nok også til at ske den her uge. Men jeg håber så snart, at vi kan komme i gang, men
Lad os gå i gang med at male igen. Det her er sådan, det ser ud lige nu af min skabe, eller min sider på min skabe, eller hvad man skal kalde det. Og man kan godt se, at den skal have det sidste lag. Man kan godt se lidt af det brune stadigvæk. Og det samme gælder hernede, det skal også lige have det sidste. Som man kan se her er den rigtig, rigtig tydeligt, men det er tredje lag, det her får. God morgen, folkens. Det er nu den 9. december, og jeg har fri i dag, så jeg skal arbejde yderligere på køkkenet. Jeg malede i går igen på mine køkkenelementer, men jeg føler sgu, at den skal have en gang til. I hvert fald nogle steder. Jeg synes, det er så svært at male dem eller en latterlig årsag. Så der er lige nogle steder, der lige skal males en gang til. Men jeg sætter nogle skuffer i dag, fordi at jeg mangler 3 skuffer, så mit køkken og min stue roder rigtig meget. Jeg mangler de her 3 skuffer, fordi jeg skulle male herinde. Og derfor har jeg kun sat dem ind, for jeg var bange for, at jeg ville male mine skuffer. Og derfor er de taget ud. Men jeg tænker, at jeg har malet den her kant og den her side fint nok til, at jeg godt kan sætte skufferne ind. Det er egentlig bare her på den her plade, at jeg føler, at der mangler noget maling. Så det har jeg tænkt mig at gøre nu, og I kan også lige få lov til at se, hvor meget det roder inde i min stue. Så det roder en lille bitte smule. Det er ikke sindssygt meget, men der roder en lille bitte smule. Alle mine tallerkener og mine gryder, de skal ind i skufferne. Og så har jeg det her liggende, som er nogle ting, der skal skiftes ud min gang til noget elfis. Det er ikke så klog på det. Og så har jeg nogle sokker i en pande. Det ignorerer vi bare det der. Men min skuffer ligger altså hernede og klar til at blive sat ind, sådan så at vi kan få ryddet det her mareridt. Jeg har fået ryddet lidt op i mit køkken, og det ser så fint. Der er ikke nogen skabslåge på den der, fordi at vi mangler at få sat den på, da vi mangler noget værktøj til det. Men ellers så ser alt andet faktisk ret nydeligt ud. Vi skal stadigvæk lige have malet lidt her til sidst. Og så skal der også lige nogle paneler på her rundt omkring. Men ellers så er det så fint, og jeg er så glad. Jeg skal egentlig bare ned med noget skrald nu. Jeg har ret meget skrald over det hele, som skal smides ud, som er gamle låger og alt muligt, som bare skal ned nu, så det har jeg tænkt mig at gøre. Jeg har været nede med skrald nu, og det regnede rigtig, rigtig meget, så jeg kunne desværre ikke filme noget dernede, men jeg har gjort rent nu, og det er allerede meget bedre. Jeg har nu plads til, at min bænk kan komme her ind igen, og jeg har ikke nogen dum kæmpe pose der, og jeg har så stadigvæk noget maling herude i gang, fordi det skal jeg bruge, så det venter jeg med ligesom at ligge på plads, for mindre at jeg ved, at jeg er 100% færdig. Jeg sidder nu i mit helt nye køkken, og jeg glæder mig så meget til at vise jer, hvad der er sket i det her rum. I har næsten allerede set det færdigt, men der mangler stadigvæk nu få ting i mit køkken, som ikke kan blive lavet her i den nære fremtid på grund af nogle issues, nogle private issues, og det er jo, hvad der sker. Så jeg har alligevel tænkt mig at vise jer køkkenet, som det ser ud lige nu, fordi vi er mere eller mindre sådan 90% færdige. Så derfor tænker jeg, at jeg godt kan tillade mig at vise mit køkken, og som I kan se i baggrunden allerede nu, så er der sket så meget, og jeg glæder mig bare så fucking meget til at vise mit køkken, så lad os komme i gang. Som I nok kan se, så er der sket en hel masse bare i det her hjørne. Jeg har jo fået ny håndvask, jeg har stadigvæk den samme vandhane, men jeg har fået ny håndvask, og jeg har dog ikke fået ny lampe endnu, for jeg ikke helt ved, hvad for en lampe jeg skal have. Men der er sket rigtig, rigtig meget, og en af tingene er, at jeg har fået rykket min elkæde herover, og så har jeg købt sådan en Dolce Gusto fiddly hood her, som kan lave alle mulige sjove ting til mig,
fordi at jeg har rigtig mange, der elsker kaffe. Så det manglede jeg. Og så har jeg bare nogle planter her, som det er, at jeg prøver at se, om jeg kan få lavet noget ud af. Og den her har været død, og den prøver jeg så at genopleve, og det samme med den her. Men lad os se, om det kan lade sig gøre. Men det her, det er i hvert fald bare en del af mit køkken. Og allerede nu, så ser det pissegodt ud med det nye gulv, og med det hvide, og lige den her sådan træfarvet lys, træfarvet sandfarvet-agtigt, som jeg vil kalde det. Det her er mit andet hjørne, hvor jeg har flere planter endnu, og den her, den er nok død desværre. Det er en peberfrugtsplante, så den kan desværre ikke overleve kulden, så den er nok død. Men jeg har min avocadoplante her, som stadigvæk lever endnu. Og herover har jeg flere planter, som I nok kan forstå, så elsker jeg planter. Og den her, den er i live lige så fint. Og den her prøver jeg at se, om jeg kan redde igen. Men det her, det er så vist bare et endnu lille hyggehjørne, hvor jeg har noget ris og noget pasta. Hvor jeg under her har nogle barstole, som jeg kan trække ud. Like that. Og så kan jeg sidde her og hygge og drikke te. Eftersom at jeg har mere plads her på grund af vinduet, og derfor har jeg ligesom fået forlænget hele den her bordplade, sådan så at man kan stå herunder og lave mad, eftersom jeg har skråvægge, og derfor er det ikke alle, der kan stå herinde og lave mad, fordi at jeg har høje vinder. Udover det, så har jeg det her lille rullebord, som jeg bruger til lidt opbevaring. Det er rigtig, rigtig rodet lige nu, fordi der stadigvæk er nogle få ting, der mangler at blive lavet. Så derfor er det lidt sådan en rodebunke, men jeg har i hvert fald nede i bunden en masse rengøringsmidler og en masse til min vaskemaskine og til min opvaskemaskine. Men den skal nok blive gjort ren på et eller andet tidspunkt. Herover har vi et fantastisk hjørne, og jeg elsker hele det her område. Jeg synes, det er så cool, og det er blevet så lyst. Jeg har fået ryddet op lidt her, så der kun er få ting på mit bord, hvor der førhen var rigtig, rigtig mange ting. Og jeg elsker det. Det er så fedt, og jeg har købt den her. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. Det er i hvert fald til varme pander og gryder, når man er færdig. Så skal man stille den på her, sådan så man ikke ødelægger bordet eller skal bruge bordskåner. Det er en grillrest måske, eller en rest af en form for. Nu kan jeg ikke helt huske, hvad det var, der hed, men det er noget en rest. Og så har jeg selvfølgelig også fået nyt komfur, som desværre stadigvæk ikke lige er blevet fikset ned i bunden. Men det kræver altså tre mennesker til at fikse det, og det er jo jul, og der sker rigtig mange ting, så det er ikke lagt mulighed for. Men det ser allerede nu bare skide godt ud i mit hoved i hvert fald. Jeg har også fået nogle kasser op i toppen til en masse krimskrams, men ellers så er det her egentlig bare mit færdige køkken, og jeg fucking elsker det. Og jeg håber også, at I elsker det lige så meget, som jeg gør. I love it! Og det der har 100% været det bedste køkken nogensinde. Jeg elsker min opvaskemaskine, det er min bedste ven, og jeg tror, jeg bliver gift med den. Det er mit køkken, som det ser ud lige nu, og jeg har virkelig, virkelig, virkelig nyt den her proces med at lave mit køkken. Jeg nyder generelt at lave alle mulige former for projekter i hus eller have, og jeg synes virkelig, det har været super sjovt. Det har også været meget fucking stressende, eftersom der er rigtig, rigtig mange ting, der er gået galt. Men sådan er det, når man laver køkkenprojekter eller andre former projekter. Der er altid ting, der går galt. Og især på badeværelset og køkken, fordi at der er vand involveret. Og det har det bare med at ødelægge alt omkring en. Men det er mit køkken, som det er lige nu. Jeg mangler nogle lister og nogle fejllister og nogle et eller andet lister. Jeg er ikke tømrer, jeg har ikke styr på det. Men det er bare nogle få lister, der skal rundt omkring i hjørnerne, sådan så at der ikke kommer skidt og snavs eller vand ned i kanterne, så man heller ikke får skabt mug eller skimmelsvamp, eller jeg skal komme efter dig. Så det skal jeg få lavet, men det er meget få ting. Men jeg er egentlig bare super glad for, hvordan det ser ud lige nu, og det er så fedt. Jeg mangler også lige for at male vinduer, men fuck at male vinduer. Jeg hader at male vinduer, så derfor udskyder jeg processen lidt. Men det på den måde har ikke rigtig nogen betydning for mit køkken. Jeg vil sige tusind tak til alle jer, der så med. Jeg håber virkelig, I har nydt hele den her video og hele den her proces. Det har været sindssygt sjovt at filme, og jeg har virkelig, virkelig nydt at lave det her med mine venner og min familie, som har hjulpet mig, og jeg er så evigt taknemmelig. Og det kan være, der kommer nogle flere projekter. Jeg har mange projekter herop, og det kan jo være, at jeg kan få overtalt dem til at lave nogle flere med mig. Man ved jo aldrig. Jeg vil sige tusind tak endnu en gang, fordi I så med, og ses vi næste gang. Hej hej!